Sørg for at selen er i midtlængde og gør dig klar til øvelsen lunges, en benøvelse. Du tager godt skridt tilbage, kommer ned og sidder, tjekker at dit bagerste hofte knæ under hinanden og forreste knæ ankel lige over hinanden. Herfor rejser du dig stille og roligt op. Tænker på at presse for forreste bens ankel, hæl og op i ballen her. Skuldrene er på plads, god ret ryg, god korsstabilitet. Og vær opmærksom på at lade være med at trække i selen med armene. Forsøg primært, at det er benene, der arbejder her i øvelsen. Derefter kører du selen op i kort længde og gør klar til øvelsen row, hvor vi arbejder med ryggen. Stil dig med fødderne i hoftebreddes afstand, skuldrene på plads, god ret ryg, og lad dig læne stille og roligt kontrolleret tilbage, så du kommer tilbage i en plankeposition her. Det der er vigtigt, det er at du holder armene nede på plads, holder skuldrene væk fra ørerne, og så trækker i en lige linje tilbage, og du trækker skulderbladene sammen bagpå. Holder igen, når du strækker armene, og trækker, når du bøjer armene. Sørg for, at du selvfølgelig gør øvelsen så udfordrende som muligt, samtidig med at du holder en god teknik. Og måden du altså gør det sværere på, er at læne dig lidt længere ind under ankerpunktet her. Så kører du selen helt ned i lang længde, og gør dig klar til at køre for brystmuskulaturen, vores push-up eller armstrækker, som det også hedder. Starter igen med benene relativt bredt, så du har god stabilitet og støtte. Trækker skuldrene ned på plads, så du mærker, at du spænder bagpå. Og så bøjer du i armene og læner dig forover her. Tænk på at brems bevægelsen, således at når dine albuer er cirka ud for dine skuldre, så bremser du bevægelsen. Og så presser du frem i en let skrå retning. Hold godt igen. Og pres på vej frem. Sørg for at hele kroppen følger med i øvelsen, således du ikke lige pludselig bøjer i hoften og lader numsen blive tilbage. Det er det, der er så godt i TRX træning, er, at du hele tiden aktiverer din core-muskulatur i dine øvelser, fordi du hele tiden er ude at hænge og arbejde her. Så kører du selen op i midtlængde, op hvor der er de to gule streger. Stiller dig igen i en hoftebreddes afstand med benene. God stabilitet. Og så går vi videre til endnu en benøvelse, øvelsen squat. Her skal du fokusere på at bøje så langt ned du kan, mens du holder en ret ryg her. Det der er vigtigt, det er at du ikke kører længere ned, end du kan holde en god teknik. Det vil sige, at du kan holde ryggen på plads, og du kan mærke, at du hele tiden arbejder med at fokusere på pres fra benene. Vær opmærksom på igen her ikke at trække i selen, men blot brug selen som en støtte, og lige til at få balancen på. Og det kan godt være, at du kan gå længere ned, end jeg viser her på billedet, så gør du selvfølgelig bare det. Pres fra hælene, når du kører op, spænd i ballerne, og aktiver hele bagsiden. Så er vi skuldernes tur. Vi skal til øvelsen T-flies. Du stiller dig i oprejst position med armene strakt lige ud til siden her. Derefter tager du det ene ben tilbage. Det hjælper lidt her i starten, hvor det kan være godt at have lidt ekstra hjælp fra benet, når man ikke er så stærk i sine skuldre. Så det ene ben lidt tilbage, og så laver du faktisk en vuggebevægelse frem og tilbage her fra det ene ben til det andet. Så kører du ned i en row position igen, ligger i en row position, holder godt igen, og trækker op her. Så holder godt igen på vej ned, god kontrol i selen, og trækker op, presser skulderbladene sammen bagpå, så du kan mærke, at du arbejder op på den øverste del af ryggen og skuldrene. Igen vigtigt her i øvelsen, hold god kropsholdning, god kontrol. Tænk på at spænde en lille smule bagpå, og fokusere på at holde armene så strakte som muligt, uden at du selvfølgelig låser i albueledet. Næste øvelse er fra siden. Øvelsen hedder hip drop. Så tager du den arm, der er tættest inde på ankerpunktet, og ligesom bruger den som den stabiliserende faktor. Presser med hånden ind i selen, lægger hænderne midt på hovedet, og der skal de blive. Så du skal hele tiden have kontakt med hænderne til hovedet. Sørg for, at du kører lige ud til siden. Så altså lad hoften falde ud, lad hoften droppe ud til siden, lige holder den derude, og presser dig tilbage igen. Det der er vigtigt i den her øvelse, det er, at du holder brystet åbnet, holder albuerne godt ud i siden, og tænker lang
ryg her. Tænk på også at spænde lidt bagpå, presse hælen lidt ned mod jorden, spænde i ballerne og stabilisere mellem skulderbladene. Træk ribbenet en lille smule ned mod hoften, så du ikke giver slip på forsiden også. Så skal du have selen ned i det, vi kalder midtlæg længde. Vi skal ned og ligge. Så håndtagene skal altså flugte ud for din knæ. Så passer det meget godt med, at fodhåndtagene er omkring midtlæg. Du kommer ned og sidde. Tag fat i begge håndtag. Det er den letteste måde at komme ind i selen på. Og vipper hælene ind i selen her. Så ligger du der så tæt ind til ankerpunktet som muligt. Sørg for, at du ligger igen lige krop. Lige stabilisere. Så presser du dig herfra og op. Så du mærker, at du aktiverer hele bagsiden. Og så trækker du benene ind under dig. Så du arbejder med musklerne på bagsiden af låret. Den her øvelse hedder hamstring curl. Og det er ikke sikkert, at du løfter numsen så højt her til at starte med. Det er helt okay. Du gør det så godt du kan. Tænker på at hjælpe med armene ved at presse armene ned i græsset. Det giver lige lidt ekstra. Så tager du hænderne bag hovedet. Starter bare med at sætte fødderne i gulvet. Vi skal køre lidt mavetræning. Løfter du stille og roligt op fra side til side. Tænker på at holde albuerne godt ude i siden. Og trækker skulder til modsatte hofte. Pust ud på vej op. Trækker vejret ind på vej ned. Pust ud på vej op. Og trækker vejret ind på vej ned. Så kører du selerne omvendt her, så du faktisk tager dine fødder direkte ind i selen. Så krydser du det ene ben ind foran det andet. Og så vender du rundt. Igen tænk på at være relativt tæt ind på ankerpunktet. Jo længere du ligger væk fra ankerpunktet, jo sværere gør du det for dig selv. Skulder og albueled lige over hinanden. Presser godt fra hinanden her. Holder dig nede på knæene eventuelt, hvis det er. Eller hvis du kan, så kommer du op i en planke her. Hvis den er for hård, bliver du bare nede på knæene. Og det du også kan gøre, det er selvfølgelig her i starten, holder det lidt kortere tid, og jo stærkere du bliver, kan du holde dig op i længere tid. Så skal vi arbejde lidt med armene, forside og bagside. Kør selen ned i lang længde og gør klar til triceps øvelse her, så bagsiden af armen. Holder armene ud, så de tegner et 11-tal, det vil sige skulder, albueled, håndled lige over for hinanden. Holder overarmen på plads og i ro, og bøjer underarmen ind mod hovedet, op mod panden her. Så igen for hele kroppen kommer med ud, og tilbage i en lige linje her. Så igen spænd godt op. Ligesom når du ligger og holder en planke, skal du også fornemme, at det er her, du stabiliserer ligesom planken. Sidste øvelse er for forsiden af armen, biceps. Så der kører vi selen op i midtlængde. Udgangspunkt er ligesom i din øvelse row, hvor du er lidt ude at hænge. Hold armene igen i en lige linje. Overarmen bliver nogenlunde samme sted. Og så bøjer du og strækker armen her. Så du arbejder på forsiden af armen på din biceps. Tænk igen, god kontrol. Stabiliser i hele kroppen, når du arbejder her.